du? Det er Heidi. Ja, hallo, det er Mohammed. Ja, hej Mohammed. Ja, jeg skal lige høre. Er det Kastrup Juniorklub? Det er det. Søger I medarbejder? Nej, desværre. Det er fordi, jeg søger pædagoguddannelse, altså praktik. Undskyld, en gang til. Jeg søger pædagoguddannelse i praktik. Ja. Og så vil jeg høre, om I har plads. Og hvad seminar går du på? Jeg går på det der HF. Det der pædagogseminarie. Hvad for et seminar kommer du fra? Det der ude ved Ørsted. Der ligger sgu da ikke noget seminar ude ved Ørsted. Jo, jeg går på den der. Det forstår jeg ikke. Jeg har en ven, som arbejder der hos jer engang. Ham, som laver Adams æbler nu. Ham der, Ali Kassim. Hallo? Ja. Kan du huske ham? Ja. Jeg skal lige høre. Spiller du World of Warcraft? Hvad for noget? World of Warcraft? Jeg forstår ikke, hvad du siger. Du skal lige sige det. Jeg siger. Nej, du skal ikke. Griner du af mig? Ved du hvad, du har lige lov til at snakke med Esben. Han har mere forstand på det end jeg. Hej. Okay. Hallo, det er Esben. Hallo, det er Mohammed. Ja, goddag. Ja, jeg skal lige høre, er der plads dernede til arbejde? Nå, om der er arbejde? Ja, nede i Kastrup Juniorklub. Nå, ja, Heidi, det er... Heidi, er der nogen ledige vikariater og sådan noget? Nej, vi har jo i øjeblikket ikke nogen ledige vikariater. Der må være praktikplads. Ja, der er praktikpladser fra seminarierne. Ja, men jeg skal lige høre. Er det sådan rollespil? Laver jeg ja, det er der også noget af. Jeg elsker rollespil. Nå, okay. Og jeg elsker børn. Ja. Men jeg skal er du fra et seminarie? Ja, jeg er ikke uddannet endnu. Jeg vil gerne prøve. Jeg vil gerne se, om det er noget for mig, hvis du forstår, hvad jeg mener. Men vi har praktikpladser, det har vi til, til folk, der kommer fra seminariet. Okay, og udover det, så ansætter vi jo også folk udefra, men vi har ikke nogen stillinger lige i øjeblikket, eller vikariater. Okay, jeg skal lige høre. Det er fordi, jeg kommer fra en undersøgelse. Ja. Ja, støtter du børnefronten? Det ved jeg ikke rigtigt. Altså dem der nede i Afrika, der ikke får noget mad og sådan noget? Ja, altså hvad hedder det, jeg kan ikke udtale om mig selv, fordi det gør jeg ikke her. Men hvad hedder det, jeg kan heller ikke udtale mig om klubben, fordi det ved jeg faktisk heller ikke, om de er. Jeg skal lige høre, hvor lang tid har du arbejdet nede på klub? Hvad siger du? Hvor lang tid har du arbejdet nede på klub? Jeg svarer ikke på undersøgelser på mit arbejde, om mig selv på mit arbejde. Okay, jeg skal lige høre, hvor lang tid har den klub eksisteret? Det ved jeg faktisk heller ikke. Du arbejdede nede på klub, og du ved ikke noget om klub? Det ved jeg. Så fortæl mig noget om klub. Fortæl mig noget om klub. Det er noget vigtigt, jeg gerne kan vide, som jeg kommer fra mit seminarie og laver praktik. Ja, det kan du godt, men så kan du lave en aftale med vores leder om at komme ned og kigge. Så skal han nok fortælle dig ting. Okay. Jeg skal bare arbejde lige om lidt, så jeg har ikke tid til at stå i telefonen. Jamen, det er okay, men... hvis du ringer i... Hvornår kommer Jens tilbage? Han kommer tilbage på fredag. Hvis du ringer på fredag, så kan du ringe og lave en aftale med ham. Jeg skal lige høre. Det er fordi min bror, han uddanner sig på seminariet. Ja. Han vil gerne snakke med jer, fordi at, han er ikke så god til at snakke dansk. Okay. Altså, jeg beder ham til at snakke dansk. Ikke? Ja. Kan du forstå, hvad jeg siger? Ja, selvfølgelig. Eller volapyk? Nej, på ingen måde. Hvorfor står du og griner? Jeg griner ikke af dig. Jeg bænker 180. Du får lidt min bror Ali, okay? Ja, men du kan lave en aftale, for jeg skal bare arbejde nu. Ja, men lave en aftale med Jens på fredag. Du skal snakke med ham. Undskyld. Hallo, det er Ali. Hej. Hej. Det er Ali. Hej. Jeg tager sosu-uddannelse. Okay. Jeg elsker børn. Børn, mere børn. Vildt. Jeg har 4 børn selv. Okay. Og bulli, og gud, og hutti, og shutti-futti.
Og jeg får børnepenge, masser af børnepenge. Og jeg har ikke engang råd til blæde, mand. Men jeg vil arbejde på klub. Jeg kan spille World of Warcraft. Ja, det skal du da gøre. Hvad er det? Du skal da komme ned og snakke med Jens. Du må da vise dig selv lidt. Undskyld, må jeg spørge dig spørgsmål? Ja, det skal du velkommen. Hvem er Jens? Det er vores leder. Altså, jeg leder Jens. Hvad? Spiller han rollespil? Ja, det er muligt. Du spiller... Jeg spiller World of Warcraft. Jeg er paladin i level 70. Vildt, mand. Vildt. Er det ikke vildt? Jo, det er det. Må jeg spørge dig en til spørgsmål? Ja, gør det. Hvad hedder du? Undskyld, hvad hedder du? Var det din fødselsdag? Jeg har fødselsdag i dag. Jeg får 15 tjebirkis og en kransekage og en Napoleons hat. Vildt, mand. Vildt. Og hejkage. Ja. Undskyld. Og du ved alle også. Men hvornår har du fødselsdag? Det vil jeg ikke oplyse dig. Vil du ikke oplyse mig? Nej. Okay, undskyld, må jeg spørge dig en gang til? Ja. Synes du ikke, du har snakket nok med mig? Vil du ikke snakke med min bror? Du forstår ham bedre. Ja. Det kan være, at vi mødes hen på World... Wow, jeg hedder Frosen. Hallo? Ja, hallo. Jeg skal lige høre, er du sort elver? Kan du godt lide at spille sort elver rollespil? Ej. Farvel din lort.